Hej og velkommen til den her video. Det er den første Minecraft Let's Play. Jeg tænkte lidt at ville lave en Let's Play, så jeg skulle LSTPLV. Jeg er ligeglad med at det stav forkert. Overlevelse. Vi slår bonuskis og sådan der. Sådan der. Og jeg undskyld, jeg kan godt dø lidt i dag, men og så er vi i en fin verden. Ja, der kører med samme fed. Så er mad. Og så må jeg sådan dræbe køerne, så skaffe os noget mad. Undskyld, wow. 2 slag med træsværd, så er konen død. Okay, nu kan jeg så ikke se, hvorfor vil folk så have, hvis det er 2 slag med et sølvt træsværd for at dræbe en ko. Det æder mig lidt. De her videoer her kommer til at blive 20 minutter lange. Nogle gange, hvis jeg har lidt travlt, så kan de godt blive finde på at gøre dem lidt kortere. Der er grise, ja. Jeg tager lige om punket, så kan det, bare fordi jeg gider ikke til at ud og finde dem sådan. Så kan jeg altid lave et eller andet pynt med min pumpkin farm eller et eller andet. Men vi skal lave noget virkelig stort, så sådan virkelig stort. Skriv i kommentaren, hvis der er I sådan gerne vil have noget andet, jeg skal filme. Altså sådan. Jeg har Robocraft til mulighed. Take It har jeg også til mulighed. Jeg kan også spille noget kreativ Minecraft, hvis det var det. Det er simpelthen overvejen næsten jer, der bestemmer. Det kommer også an på, hvor de humør jeg er til. Altså hvis for eksempel, men I kan jo ikke blive ved med at sige for eksempel Minecraft. Det kan I ikke måske godt, altså sådan. Simpelthen, så går jeg ind og bygger noget i kreativ. Det kan jeg også for eksempel gøre, hvor det er viser, at det er sådan, hvis det er noget, for eksempel jeg skal bygge en super smelter her en gang, så kan jeg også godt lave sådan, at jeg viser jer, hvordan det er, den bliver bygget inde på kreativ, og så kan jeg også lære lidt med World Edit, meget lidt, altså sådan. Men jeg kan lære en del med World Edit. Sådan, prøv lige at se hvordan sværet kommer til at se ud. Sådan med blod og smadret, det er godt, det jeg godt kan lide med tekstpakken her. Og jeg kan zoome og sådan noget. Ja, jeg skal lige ned og skaffe noget sten, så jeg kan lave en ovn og... Jeg ved egentlig ikke, jeg tror jeg vil slå mig ned her ved bjerget og bygge sådan en base inde i bjerget. Jeg kan godt lide faktisk bygge inde i bjerget. Jamen, I må også gerne sådan skrive, hvordan I har det sådan. Altså, nok faktisk sandsynligt, når den her video kommer ud, så nok, jeg ved ikke lige hvor lang tid siden det, så jeg sådan, skal lige have fundet sådan fuldstændig ud af det hele, altså sådan. Jeg kan optage dem sådan OK lige nu. Og sådan noget. Men ja. Jeg ved, undskyld mig lige, men jeg skal lige have tjekket noget.
Altså, nu ved jeg ikke lige, hvordan det ser ud, men om der kommer en sort skærm eller ej. Hvis I undrer jer over, hvad jeg filmer, så filmer jeg med OBS. Skal jeg ikke bare slå mig ned her? Hmm. 2, 3, 4 ovne. Så må I også gerne skrive, hvis jeg gerne vil have facecam på. Og som sagt, det kan godt være, at de her videoer kommer lidt sent ud, så det vil være lidt sent, da jeg sådan får facecam på. Det kan godt være, at det der, jeg har filmet 20 afsnit for eksempel. Og så... Oh. Og så er det, hvad nu hedder... Så det er ikke sådan alt som der kommer, ja. Og jeg taber bare hele tiden det der, hvad fuck er det nu? Ja, så bliver det dem i starten, da jeg ikke kommer sådan en facecam på. Jeg ved ikke lige, hvor godt I kan høre lyden, men jeg håber, I kan høre den godt nok. Altså lyden i spillet, ellers så må jeg lige have skruet op på det sådan. Men ellers skal I også bare skrive den dag, hvad dag I kommer til at egentlig synes op med sådan det jeg laver. Så jeg vil lave i hvert fald en del Minecraft, fordi det er sådan, det er det jeg har det bedst med sådan for det meste. Eller ikke på, det skal ikke forstås på den måde, men det skal være sådan, det er Minecraft det er, så godt vel kan starte den her let's play op på. Indtil videre så bliver det nødt til at være jord, fordi jeg har sgu ikke lige andre materialer at bygge af. Det bliver sådan en fin stille og rolig start. Og det er dig, vi har en ørken lige derovre, som vi kan nakke fra, og der har vi også sådan. Ja, jeg kører med.
Ja, med meget stort FPS, hvis I lige kunne se det. Og jeg bruger de her træpikes op, fordi de kan jeg lige så godt. Det hvide der, det kan jeg faktisk godt bruge til mit hus. Det bliver nemlig sådan en lækker farve af det. Jeg tænker sådan på noget mørkt gulv og så hvide vægge. Ej, jeg kan ikke holde ud længere. Stenpickaxe. Altså, jeg kan lige så godt skrive sådan Minecraft Let's Play. Det bliver i hvert fald en Let's Play sæson. Jeg og prøv en gang tænke, hvis man skulle mine iron med en egen pickaxe. Så skal man jo finde et eller andet sted, hvor der de har noget iron eller dia eller gold. Sådan iron op efter. Så bare virkelig. Fuck. Ja, der er zombies på. Mander. I må undskylde, jeg ikke siger så meget, det var. Tænker lige. Ja, jeg har siddet mobs på det, synes jeg godt nok. Lille fucked up edderkop derovre.
Kan jeg finde min værste fjende? Jeg kan finde min værste fjende lige derovre. Hvad siger de fucked up hoveder? Men glæder mig sgu egentlig sådan til sådan at lave flere videoer her fremover. Det bliver lige sådan starten, altså sådan. Hvad skal vi egentlig kalde Let's Play-serien, altså? Elgårdets eventyr. De må også meget gerne være inde her. Give min, sige det videre til jeres venner med min YouTube-kanal. Så vil jeg i hvert fald blive meget glad. For mange serier. Ej, jeg tænker ikke på serier. Jeg tænker kun på at lave noget godt materiale til jer. I skal skrive, inden I skrive konstruktiv kritik. Ej, konstruktiv, altså konstruktiv kritik, altså sådan. I kritiserer, men siger faktisk, hvad det er, der skal gøres bedre. Det vil jeg gerne have, I sådan skriver. For så ved jeg, hvad skal jeg gøre bedre? Hvad skal jeg måske gå ind og søge lidt på nettet? Jeg har også en server, som det jeg spiller på. Den kan jeg også gå ind og spille på. Jeg kan huske dengang, hvor det var, at man skulle bruge 6 stykker træ på at lave en dør. Hvis der er nogen derude, der spillet så langt tilbage fra. Jeg har altid den mening der med at sætte fakler lige derude. Fuck, den ser bare helt ud. Den skal væk, den skal væk. Skrald. Jeg har lavet her, hvad kan jeg lave? Jeg kan lave sådan en der, og så har 2 stykker tilbage. Hvis jeg så lavede et par bokser, så kan jeg lave ting. Jeg vil gerne have sådan 2 stykker armor her, eller helst. Hvis jeg lavede en hjelm, så er jeg nok til et par sko. Det er vigtigt at beskytte hovedet. Nå, men nej. Men skriv i kommentaren, hvad I synes om den, og skriv, hvad jeg kan gøre bedre, og skriv også om nogle ting, der jeg kan bygge creative, eller kreativt, som jeg har også en bane, jeg spiller på, hvor der vi har bygget meget, der kan I også skrive, om I gerne vil se den, så skal jeg nok lave en rundvisning af den, meget grundig rundvisning, det I kan skrive, om I havde en meget grundig rundvisning, eller, ej, wow. Prøv at se, at det giver kun én. Skal vi lige flippe den med mine hakke her.
Dø. Nå, jeg havde sgu ikke på mig. Men så jeg siger ses og... Sorry. Nå, men tak for i dag.